Brian Nehm. Ja, Claus. Tillykke med femårsdagen for fanklubben. Tak for det. Det er jo i dag. Det er i dag, vi fylder fem. Men i morgen sker der noget specielt. Hvad sker der? Vi har generalforsamling, så jeg håber, der er en masse både fanklubbens medlemmer, men også andre klubbens medlemmer, hvis de har lyst til at komme forbi, kom og høre generalforsamlingen. Er du på valg som formand? Nej, det er jeg blevet valgt sidste år for en toårsperiode. Så, men vi skal finde 2 til 4 bestyrelsesmedlemmer. Opsummere året 2017 set fra fanklubbens side. Det var et år, hvor vi startede med at vinde inden-DM på fanklubber i Herning, hvor vi havde 2 hold med over. Og derefter der havde vi jo kamp i Parken, som tabte desværre, men jeg synes, vi leverede en god indsats på tribunen. Og der vil jeg jo gerne sende en tak til hele klubben. Der var vi rigtig mange med derovre, og det kunne vi ikke gøre, hvis ikke hele klubben stod op omkring det projekt. Du slår på trummen, Brian. Ja. Det deler vandene lidt. Hvordan ser du med den, hvordan har trummen funktion i klubben? Eller på stadion er det? Jamen det er da en vigtig del. Spillerne er glade for den. Så jeg går også ud fra, at alle på stadion synes, det er hyggeligt, at der sker noget. Hvis ikke, jeg tænker, det ville være lidt kedeligt at gå på stadion, hvis ikke der var liv derovre. Kan vi få flere tilskuere på den lange bane? Det håber jeg. Vi gør hvad vi kan for at få flere ind. Men ja, der er jo masse i det. Samarbejde med klubben og tiltag på stadion. Vi vil gerne have, at det bliver en hel pakke af oplevelser, man får, og ikke kun en kamp. Men det er nogle ting, der skal aftales med klubben og fanklubben, og vi kan måske ikke tilbyde hinanden. Hvordan er fanklubben samarbejdet med moderklubben? Jamen, altså moderklubben har jo altid været fint. Omkring Rapsø, der har jo været skiftende ledelser konstant. Vi havde et fint samarbejde med Jonas Clausen til sidst, og nu er Nikolaj kommet ind og virker som en rigtig spændende person. Og vi har begyndt at snakke meget om os. Og så det sidste afgørende spørgsmål, som jeg tæller rigtig dybt. Hvor mange mennesker kan blive medlem af den fanklub? Har I ubegrænset antal, der kan melde sig ind? Det har vi. Alle klubbens medlemmer kan jo sådan set melde sig ind. Og det koster 93 kroner om året. Så det er jo en lille håndører, men betyder meget for os, at vi har mange medlemmer.